gule pære. Få en lille, smule melon og sådan en smule honningmelon. Og tørret frugt. Det er altså et glas, som, altså en vin, som sagtens kunne det kræve et større glas. Kære medlemmer af Champagneklubben, velkommen til oktober måneds champagne. Så vi kan se, så er jeg jo kommet tilbage, og puha, der var sygdom, og så har jeg været på ferie. Nu er det jo så Emilie, der er væk, fordi nu er hun syg, og det er virkelig, virkelig træls. Men kære medlemmer, det skal ikke forhindre os i at servere jeres månechampagne og præsentere den for jer. Vi skal helt, helt det sydlige del af champagne, Côte de Bar. Vi skal ned til Cordeaux Vintage 2009. I det her tilfælde er der tale om 50% Chardonnay, 50% Pinot Noir og hold nu fast. Minimum syv år i kælderne. Datteren Erlant har taget over Øh, viderefører farens mesterværk Gilbert, og det glæder jeg mig meget, meget, meget til at smage. Så glæder jeg til oktober måneds champagne her i champagne Klub.